Jakob Tissel. Indtil videre, hvad vi ved om Dan Holm, de spiser røvet sild. De snakker lidt ligesom om, at der er noget, der lige vil gå galt til tiden. Hvis du gerne snakker Dan Holmsk, så skal du bare snakke ligesom om, at der er noget, der er ved at koge over ude i dit køkken. Vil du ville på røget spise noget med nogle fucking baby for ulud over? Rødbøl, har I hedder kuffet, jeg er fucking hele den halve ø. Velkommen til en bedre stykke af Danmark, som der egentlig er svensk, men som Sverige ikke engang gider her. Solskensøen, what a fucking joke. Jakob, kan du lige sige noget pænt om Bornholm? Velkommen til Bornholm, et sted, hvor det altid er søndag.